Hej alle sammen, og velkommen til en episode af min Road to Glory. I dag gælder det om, at vi får vores Squad Battles Rewards. Jeg nåede heldigvis kun guld 3, og grunden til at jeg heldigvis var, fordi jeg var så tæt på guld 2. Det var sindssygt. Vi får 12.000 coins plus en ekstra pakke. Så vi får 4 pakker i dag. Og vi er chance for at pakke nogle inform. Okay, vi starter først med den her inform fra ugens hold. Og for nu af tænker jeg, at hvis det ikke er noget godt, så quicksælger jeg det, fordi det er ikke noget, jeg rigtig godt kan bruge. Lad os se, hvad bliver det? Nej, det er ikke noget, jeg kan bruge. Okay, jeg kan allerede sige nu, at dem bliver nødt til quicksale, fordi ham kan jeg ikke bruge til noget. Selvom hans kort ser okay ud, jeg quicksaler det, fordi jeg kan ikke bruge det til noget. Så det er mine 4 pakker. Alle 4 15 k-pakker. Så lad os begynde med først her. Come on, EA. Giv os nu noget godt. Come on. Okay, der er ikke noget border. Det bliver til gengæld en rare. Kan det blive Marshall eller Jesus? Nej, det kan det ikke. Okaka bliver det. Okay. Det der var en forfærdelig pakke. Lad os se, hvem er det vi ellers... Har vi fundet nogen for M... Har vi fundet nogen for MLS? Okay. Jeg kviksætter lige hurtigt dig, fitnesscoachene. Jeg kviksætter jer tre. Okay, og grunden til at se, min coins boost er kommet op, jeg viser dig lige hurtigt bagefter. Videre ind til den næste 15k-pak. Come on, EA, giv os nu noget lidt bedre den her gang. Come on. Okay, ikke noget border. Kan det mindst godt blive noget godt? Come on, giv os lidt højere rating. Nej. Fabian Johnson. Altså, jeg ved bare, sådan der med, at I kan venstrekant, så er det bare Fabian Johnson. Og Erkan, okay, fint. Lad os se, er der ellers noget, vi ikke har brug for rent for? En skyggekort. Det regner sig ret godt. Okay. Jeg vil gå over sådan en tredje pakke her, come on. Jeg går over til Møller den her gang, come on, EA. For guds skyld, giv os nu noget godt, bare et eller andet. Nej, stadig ikke noget border, virkelig. Wow. Brasiliansk høj midt. Hvad fanden? Marlos. Der kan muligvis godt være en Martial eller Jesus eller en sådan. Det er der ikke. Der er en, okay. Du kan muligvis godt gå for et eller andet. Lad os se, come on. Er der ellers noget vi har? 500 coins, det tager jeg med glæde. I to bliver kviksolgt. Resten går til klubben. Okay. Den sidste pakke, come on EA. Giv os nu noget godt, bare et eller andet, bare en border. Det er alt jeg beder om, bare et eller andet border. Nej, det er ikke en border, okay. Det er nogle forfærdelige pakker vi har fået denne uge. Vi har ikke fået noget godt. Ja, jeg var bukseret på vej til at tænke, kan det godt være om 10 sekunder, tænker man, han er en border. Koka kan godt kunne få noget. På grund af det der Liga SBC der er. Hvor meget går du for? 2500, 2100, 1800. Okay, ikke dårligt. Jeg vil sælge for 1500, fordi så kan jeg godt sælge for et eller andet. Jeg er for 1400. Hvorfor ikke? Jeg kviksælger dig. Dig og dig. Resten af jer bliver kviksolgt. Og ja, inden jeg fortsætter, inden jeg begynder at skifte til at måske lave en SBC, fordi jeg kunne godt bruge til noget. Det her det jeg købte og solgte i løbet af weekendliga. Jeg solgte Krykoviak for 750, Vendel for 1100, Botland for 750. Jeg pakkede rent faktisk Rudiger, af en eller anden grund gav den ikke til at gemme. Så sådan var 3.900. Jeg vidste ikke hvorfor han var så dyr, men okay. Blind for 750, Ducater for 1.800, Ysk Turk for 400, Landet for 300, Wieslip for 900, Abalo for 1.000, Christianer for 1.050, Martell for 1.000, 500, 2.000, Zidane for 900, 250, 350, 450, 450. Jeg købte Lukaku, jeg købte sådan om 3 gange, fordi jeg skulle bruge min weekendliga, 140.000. 44.500, 16.000, 16.000, 17.000, 18.000, 17.000, 50.000, 58.000, 41.000, 51.000, 52.000, 41.000, Bale Finis, Treven Hal, og så dig for 600. Så det er alle de spillere jeg har lige nu, indtil det er solgt. Hvor meget går du egentlig for noget lige nu? Ja, muligvis. Ja, det går ikke rigtig for noget. Jeg beholder dig invest lidt for nu. Okay, inden vi fortsætter, jeg vil også gerne lige vise jer. Jeg havde tænkt mig at lave en ny SBC lige hurtigt. Jeg havde ikke tænkt mig at lave den her, fordi den kan jeg ikke bruge til noget. Fordi jeg skal bruge en Team of the Week spiller, og det gider jeg ikke bruge for sådan en spiller der. Jeg har fået at vide, at okay, dig vil jeg gerne lave en af. Jeg har også fået at vide, at den her mexicanske liga lige hurtigt. Hvor det var Tigres, giver en 45k-pakke. Så den har jeg også tænkt mig at lave lige hurtigt. Jeg har allerede lavet Benfica, tror jeg.
Nej, Portus har jeg lavet. Hvis jeg ikke tager meget fejl. Ja, Portus har jeg lavet. Hvor er Benfica? Der har vi den. Jeg har også Sporting rent faktisk. Jeg kunne også lave nogle af dem lige hurtigt. For det kan meget vel være profitabelt, så ja. Jeg kommer straks tilbage med nogle SPC'er. Okay, så er jeg tilbage med at blive færdig med alle mine SPC'er lige hurtigt. Jeg er blevet færdig med 3 SPC'er lige nu. Så I får 3 særlige pakker. Vi har fået 2 ting for vores daglige mål. Lad os se. Køb en spiller. En bronze kontraktpakke plus 3 andre pakker. Hvad er det, vi får her til mit forspiller for 1500? Og en sølvpakke. Okay, så vi får lov til at åbne vores 5 pakker. Først, vi starter med kontraktpakken. Det tager jeg med glæde imod. Ikke dårligt. Okay, lad os åbne med en sølv. Lad os håbe, vi får en af engelsk League 2 spiller. Okay, det bliver non-red, jeg ikke er glad for. Okay, kan vi få nogen? Okay, ham der fra Pro League og også dem. There we go, okay. Jeg putter bare lige de her to på transferlist, for det man ved aldrig. Og resten bliver kviksolgt. Okay. Det har kostet mig 20.000 coins, alle det her tre. Så vi får vi her din 45, din 25k pack. Come on, EA, kan vi få noget godt? Nej, det gør vi ikke. Okay. Okay, vi får Wanyama. Okay, Wanyama er ikke så dårligt endda. Fordi ham kan jeg godt bruge. Du kommer på transferlisten. Wanyama kommer til at lige ud og beholde det. There we go. Resten af jeg går til klubben. Okay. Vi åbner vores 2 sjældne guldspillerpar. Come on EA, kan vi få noget godt? Jeg ved godt, der er en tradeball, men man ved aldrig. Nej, det bliver heller ingen porter. Virkelig? Stadig ikke noget porter. Wow. Okay, Guero tager jeg vel? Guero er vel okay? Jeg ved bare, den anden bliver forfærdelig. Mitoglu, okay. Ja, Mitoglu er ikke lige foran de bedste, de to, men kunne godt bruges til bundestikket til besen. Okay, come on. En 45k pakke. Come on, EA, giv os nu noget godt. Yes, det bliver bordet, come on. Come on, giv os nu noget godt. Polsk. Jeg håbede så meget på, at det der kunne blive Lewandowski. Oh my god, jeg vil lige være blive sådan helt. Er det Lewandowski? Nej. Okay, Glick. Kan vi godt lide det på transferlisten. Og du spiller for lad ikke 1, 2, 3, godt. Resten af jer bliver sendt til klubben. Cook teknisk set godt lave en lynhurtig endnu en SPC her. Og ja, hvis nogen af jer ikke ved det, jeg endte i guld 2 i min weekly rewards. I min foot champions mener. Okay, Liga Mexico er blevet færdig med min enkelte af dem. Og nøglekampe, og det kan man alt med. Tja, hvorfor ikke? Kan jeg lige skulle lave en og en af dem, fordi jeg kunne godt bruge dem til noget. Fordi jeg plejer at få nogle okay pakker jo. Jeg viser også lige hurtigt, hvordan det gørs. Jeg kommer aldrig til at rigtig bruge Mitoglu, så ham kommer jeg til at sælge lige hurtigt. Jeg kommer til at ikke bruge nogen af jer. Der kan man muligvis at bruge. There we go. Okay, Tim Howard her. Der er her. Der er her. Er you her? Der kommer ikke til at være noget link overhovedet. Noget til mig, jeg kommer ikke til at få før på den her. Jeg er stensikker, jeg kommer ikke til at få før nu. Jeg er 100% sikker. Så bruger jeg mit knu her. Okay, lad os se, er der nogle andre guldspillere, jeg lige kan ofre her? Det har jeg, okay. Lad os se, Rosiske kan jeg vel godt bruge i stedet for Ayub. Og så måske sådan for dig kan jeg godt bruge. Kan jeg godt bruge Ayub? Nej, okay, lad os se, hvem er dig? Okay, ingen af dem går rent fra... there we go, put it, yeah. There we go, okay. Så jeg bliver færdig med endnu en guld opgraderingspakke. Jeg ved godt, det er sådan lidt underligt, hvorfor jeg bruger så mange spillere på den, men hvorfor ikke? Come on, EA, giv os nu noget godt. For guds skyld, EA, come on, giv os nu noget godt. Come on. Nej, stadig ikke nogen bruger det, virkelig. Wow, det virker, det giver ikke godt ud lige nu. Bernard er vel okay? Wow. Du spiller den russiske liga.
det kort kan ikke være mere forfærdeligt. Altså at guldkort at være, altså han har et godt skud. Jeg må indrømme, at han højre bak er en fantastisk skud, men det er ikke godt nok. Ved du hvad? Kun på grund af det, jeg ved, så ikke de bedste pakker. Jeg laver en sidste. Jeg kunne godt prøve at tjekke lige hurtigt. For jeg tror, jeg allerede lavede de fleste liga-SBC'er, som er værd at lave sådan med pakkerne. Det eneste, jeg mangler rent faktisk herfra, måske vil være Braga. Nej, Benfica. Benfica vil være det første, jeg godt kunne vente på at lave. Jeg kunne teknisk ikke... Åh, Galatasaray, den glemte jeg fuldkommen alt om. Men det er en elektronspillerpakke. Jeg var lige... Fenerbahce kunne jeg godt finde på at lave. Nej, det er ikke rigtig nogen værd at lave lige nu på nuværende tidspunkt. Jeg tror, jeg vil hellere lave nogle opgraderede bakker lige hurtigt. Okay, lad os håbe, vi får noget godt. Come on, EA. Altså, jeg laver nogle gode pakker her. Og for dig, og for dig, og for dig, og for dig. Okay, sådan der. Putter dig her. Allerede her, vi kommer til at få vores perfekte link allerede med det samme her. Det er ikke helt perfekt link, men vi kommer til at bruge for dig. Okay, allerede her, det er rigeligt med chemistry. John Terry, kunne du egentlig få noget? Grunden til, at jeg ikke bruger lige nu, er på grund af den her liga-SPC. Ja, du kan godt gå for en lille smule rent faktisk, så du går på transferlisten. Fordi så kan Terry også rigtig skal blive solgt. 32, 34, 36, og 37, 35, 39, og så vil jeg bruge dig i stedet for. Før, okay, færdig med den her SPC. Come on, yay. Kan vi det mindste godt få noget lidt bedre end det der, den sidste pakke? Det var forfærdeligt. Jeg beder ikke om en info, jeg beder ikke om en Messi Ronaldo. Bare giv os en god spiller. Der er ikke nogen porter. Wow. De giver virkelig godt ud lige nu, dem der. Okay, Ben Arfa er ikke så dårlig en spiller, fordi ham kunne jeg godt bruge. Ben Arfa kan jeg godt bruge. Jeg troede lige. Okay, Ben Arfa er i hvert fald en spiller, jeg godt kunne bruge som super sub. Vent, det kan jeg. Vent, kan jeg det? Ved du hvad, jeg overvejer lidt at lave den der. Ved du hvad, jeg laver den eneste gang. Noget siger mig. Laver jeg den igen, så kan jeg godt få noget godt. Jeg ved godt, at mange af jer vil sige, at det er blevet alt for lang. Jeg bruger alt for mange spil til pakkeåbninger. Og jeg har kostet mig lige 20.000 coins. Men en gang imellem skal man tage sådan en chance her. For eksempel her. Grunden til, at jeg ikke bruger Guerrero eller Bernard på dem, er på grund af, at jeg kunne godt gemme den til fremtidige SBC'er. Noget som jeg også burde gøre med resten af dem, men... Nu er det 9, 10, 11. Resten kan godt rigtig blive solgt. Jeg er på 12 lige nu. Come on. Jeg ved godt, jeg bruger nogle forskellige rare lige nu, men man ved aldrig. Måske er jeg heldig nok til at leve det godt. Nej, du går herover. En sur. Ayub her. Ayub, there we go. Offline går over her. Soldat kan lige gå over her. Du går herind. Ganso kan vel... Er der på nogen måde, jeg godt kan... Oh, there we go. Hvorfor giver det der plus chemistry? Det forstår jeg ikke. 32. Okay. Og på grund af linket der. There we go, 39. Okay, 37. Er der på nogen måde? There we go, 40. Okay, det bliver den sidste. Jeg er temmelig sikker på, at jeg kommer til at få noget godt ud af den her. Come on, EA. Giv os nu noget godt. Bare et eller andet. Vi har brug for noget godt. Come on. Come on, EA. Giv os nu noget godt. Come on. Virkelig, der er ikke nogen brugt. Wow, okay. Det har været skuffende. Wow. Baldidio er i hvert fald ikke en dårlig spiller. Ham kan jeg godt bruge. Og Torres også. Ikke ligefrem det værste, men Baldidio er i hvert fald en, jeg rigtig godt kunne tænke mig at bruge, fordi... Han var en af de spillere, som i starten var næsten umuligt at få. Så jeg er lidt tilfreds med det der. Det har kostet mig nogle coins, der var måske ikke været helt det værd. Men det er det, holdet kører indtil videre med. Og jeg er her, Nacho skal lige have hurtigt sat til salg.
skal lige have dig væk. Jeg bruger det mest kun på weekendliga. Så jeg putter lige de nye ting ind i klubben. For nu lige hurtigt, så kommer jeg måske til noget gameplay. Ben Arfa her, dig her. Okay. Ben Arfa her som super sub. Og så Baldi Dio her. Jeg hørte, at Baldi Dio skulle være et fantastisk kort. Lad os sige Perisic. Jeg har meget tænkt over Carvalho. Og jeg tænker lidt, hvis han får sådan en form, kan man så pris til sige til måske hvad? 25.000 eller noget. Hvad? Ved du hvad, jeg vil gerne... Ja, jeg gider ikke prøve det der at sælge ham for 100, men jeg vil sælge ham. Så jeg får nogle coins ud af ham. Så Perisic putter jeg her for nu. Så det er mit hold indtil videre. Jeg vil godt nogen af jer vil sige, måske hvorfor lige Roy Fair her. Men det er fordi, at jeg skal bare bruge nogle billige spillere for nu indtil weekendliga. Fordi jeg hørte, der skulle være Black Friday næste uge. Og hvis der er det, så kan jeg lige hurtigt bruge alle de her spillere her. De fleste er untradeable, som Bakayoko her. Bellerin er ikke, men jeg har spillet med 267 kampe. Aubrey er begyndt at spille godt for mig i de kampe. 4 assist. Det er jeg glad for. Og Benteke kan bare roligt, jeg sælger ham igen, når det gælder weekendliga. Men sådan har virkelig imponeret mig på den venstre kant der, hvis der er en greb. Så ja, jeg håber, I nød den her del. Så ja, jeg kommer måske tilbage med nogen gameplay. Så jeg kommer straks tilbage med noget gameplay. Okay, inden jeg starter med gameplay, det er dagen efter min rewards og det hele. Som I kan se, vi er kommet op på 319.000. Det er fordi, vi har solgt nogle spillere. Jeg har købt nogle spillere fra Tigris et par gange. Og har lavet profit på dem. Solgt begge to for 600, 650, 1000, 1350, 9700. Terry for 500, Wanyama for 1100. Og Hanachi for 600, wow, det gik vildt. Og Kuroka for 1400. Ikke dårligt. Så nu vi har 319.000. Det jeg så havde tænkt på vil være det første, jeg vil købe nogle opgraderinger til det hold. Ikke nogen dyre nogen, det skal bare være nogle almindelige. For eksempel Leroy Fair, han har været ret god for mig rent faktisk. Wow, Benteke har været god for mig rent faktisk. Men det har været på grund af squad battles kampe. Vil du have prøvet at tage en kamp med det her hold? Hvis det ikke dur, så sælger jeg alle. Spiller som Leroy Fair, fordi jeg er ikke jo heller ikke ligefrem i den højeste division lige nu. Lad os se Leroy Fair her. Og lad os se sådan med en skade. Okay, indtil videre sådan på 7 Holland. Grunden til at starte sådan er fordi, ja, der er ingen grund til at være. Han er den eneste på 7 kæmpe. Og det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt tage. Lige nu er vi i division 8, så ja, lad os håbe, vi godt kan... Lad os se, hvor mange kampe bliver det? Okay, hvis vi er en af vores næste to kampe, så rykker vi op. Lad os håbe, vi godt kan det. Hey, lad os begynde med vores første kamp. Og vi skal møde et Premier League-hold med James Rodriguez. Garanteret nogen tradable en. Fordi jeg vil ikke kunne se pointen af at købe James Rodriguez i det hold. Så han må være untradable. Schmeichel på mål, Klein, Otamendi, Sarko, Rose. Ikke et dårligt hold. Men jeg tror mit hold topper den lige. Okay. Alt vi håber nu er bare for to sejre nu. Benteke, videre til dig. Ikke dårligt. Bakayoko. Åh, okay, ja, jeg glemte lige, at det var Bakayoko. Og det lagger en lille smule, det kan jeg ikke lide. Benteke! Oh my god, det kan lade et mål. Ja, det... Benteke kan godt være en af dem divisionsspil. Virkelig? Ej, vi sidder ikke og quitter nu. Jeg håber virkelig, at han bare laver om på sin formation eller noget, fordi hvis han quitter, vil det være meget... Jeg vil også være lidt glad på samtidig, men også vil jeg også være lidt skuffet. Wow! Okay, han quittede. Det er nu 3 point. Okay, så vi rykker op. En sejr mere, så vinder vi titlen. Men inden vi er viser, at jeg er kommet nummer 2 lige hurtigt. Undskyld, jeg siger det hele tiden, det her. Jeg laver lige hurtigt det her. Fordi jeg fandt ud af, at der var nogle Ultimate Team Coins, som jeg ikke helt får åbnet endnu. Så jeg åbner dig for 1000 gange 15. Så ja, det var det, jeg lige skulle vise. Lad os begynde med vores anden kamp. Okay, lad os begynde med kamp nummer 2, og hvor vi skal møde et fuld casual-hold. Og ham, jeg snakker. Det her kan blive sjovt. Forresten, jeg har det under et party, under hver eneste kamp, så jeg ikke forstyrrer modstanderen, mens jeg snakker.
så det ikke ender med lige pludselig, at lad os sige for eksempel, jeg snakker her, og han snakker under kampen, så bliver det meget distraherende. Derfor har jeg det under et party. Så hvis jeg skulle møde en af jer for eksempel, og I lige pludselig siger, åh, det er Roisco Gaming. Grunden til, at jeg ikke snakker, fordi jeg ikke har mit party, jeg laver i en video, mens jeg ved godt, det kan være muligvis lidt dårlig stil måske, men prøv at sætte også på lidt en, ja, på en perspektiv, at det vil ødelægge lidt videoen, hvis man snakker under videoen. Det er det, jeg prøver at lade være med at gøre. Hvor det vil gå. Benteke! Åh! Oh Jesus. Oh my god, det var virkelig dårligt af mig der. Hvad er en gang i? Okay, jeg lavede en fejl der. Oh. Laver den der med vilje eller hvad? Sådan, there we go, 1-0. Altså, på en måde kan jeg godt se, at det kan meget godt være måske en fra Danmark, men det kan også være en fra England. Det er det, jeg står meget der, jeg tænker. There we go. Prøv at se, der ligger en perfekt ud i hjørnet. Okay. Okay, prøv at køre der tiki-taka-stil. Åh, han var heldig der. Come on. Han prøver at lave det der kick-off. Okay, nu er det på tide at vise ham, hvordan det er. Rigtig skal gøres. Der er vi 2-0-målet. Kvitter den virkelig? Efter... Nej, vi sådan også kvitter også nu, så... Bliver nødt til en episode, for jeg kan ikke gøre andet. Ej, han kvitter ikke allerede nu. Virkelig? 2-0. Okay, han har bare sat den på bænken lige hurtigt. Okay, bare hold det her på spil. Oh, det her er godt. Sådan. There we go, 3-0. There we go, Ronaldo, man, 3-0. Ren og skært dominans lige nu. 2 mål af sådan indtil videre. Ikke dårligt. Åh, det vil gå sådan. Benteke, okay. Jeg prøvede at lave en flugt med den. Åh, så i samme her spiller nogle farlige bolde. Han spiller også nogle meget underlige bolde. For eksempel den der. Benteke, åh. Åh, han slap billigt. Rui Costa. Rui Costa. Rui Costa. Rui Costa, there we go. 4-0. Noget til, at man kommer til at snakke. Åh, jeg vil gerne have ham snakke rent faktisk, men det vil jeg ikke gøre, fordi det er lidt uprofessionelt. På min side. Plus, hvis jeg snakker på dansk, og han kommer til at snakke på engelsk, han kommer garanteret sådan... Jeg vil faktisk gerne høre om Rage lidt, Jan. Jan heller, jeg vil lade ham snakke lidt. Jeg ved godt, jeg sagde lige det der for nogle sekunder siden, men... Jeg vil faktisk gerne høre om. There we go, vi kan fortsætte videre. Benteke! Åh, hvis han ikke er kvittet endda. Benteke! Åh, ja. Hvorfor spiller han alle de der underlige bolde? Det forvirrer mig virkelig meget. Okay, den der var en rigtig faktisk en god bold, det der. Den der var rigtig faktisk en rigtig god bold, der var på siden. Er der sådan... Godt lavet. Jeg tror, vi koster videre til sådan. Videre over til Benteke, og så there we go. Benteke. Oh, jeg skulle... Jeg ved godt, jeg skulle have lavet en anden slags mål, men... Jeg får en 4-0. Der er ingen grund til, at jeg skal lave det. Så i samme her... Han laver nogle mange underlige bolde, synes jeg. Som det der... Hvor kan jeg gå? Ja, 5-0.
Ham her må være så sur lige nu. Ja, lad os se, hvor meget vi i hovedet kan vinde over ham. Og så lavede hat-trick skønt. Okay, venter til halvlejen, og så vil jeg høre dem snak, fordi... Kan jeg lige hurtigt høre dem lige snak for nogle sekunder? Nej, giv dem ikke den mulighed. Nej, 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 nej. Bellerin til nej. Oh. Det var hans første skud, tror jeg. Okay, bare fyren over til Benteke. Åh, oh, så... Åh, oh, det var ikke... Det er dig så... Åh... Oh, kom igen. Ham, jeg skal virkelig begynde at lære at aflevere noget bedre. Og jeg siger det, jeg lige givet en afle... Nej, det har jeg ikke. Benteke! Åh... Oh, seriøst. Åh... Oh, han laver mange underlige afleveringer. Så ja, ingen dårlig første halvleg. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Jeg har lige snakket lidt mere om underpartiet lige hurtigt. Sådan, altså, jeg snakker ikke mindst partiet. Jeg snakker mere om under lige lidt over spilchat lige 2 sekunder til ham. Han var ikke en af den... Ja, fint. There we go. 4 mål sådan. There we go. Ja, han kvitter nu. Ja, jeg tænkte nok. Bare kvitt. Bare kvitt, bro. There we go. 6-0. Og noget simpelthen, at vi har vundet titlen. Yep, mister forbindelse til modstanderen. 4 mål og sådan, en af Benteke, en af Rui Costa. 3 assist af Benteke, en af Fær og en af sådan. Ikke dårligt. Det har ikke været en dårlig kamp. Okay, vi får 5.200 coins. Sæsonpoint på 4.000. Plus det ene af møntbonusser. There we go. Så er vi officielt rykket op til 7. division. Sådan der. Så lige nu er vi på 324.000. Oh, det kræver fitness. Lad os lige se. Hvad får vi her? Får vi noget? Og en bronze spillerpakke. Det er ikke lige for noget, jeg godt kan bruge. Jeg var på eksempel bare et ting. Skal jeg lave en guld opgraderingspakke? Det har jeg ikke rigtig behov for. De der bronze spiller, med mindre jeg spiller for den portugisiske liga eller noget stil, så kan jeg ikke rigtig bruge dem til noget. Jeg spiller 4. division, japanske liga. Oh, du går for den tyrkiske liga. Du kan muligvis godt gå for et eller andet. Ja, måske... Åh, hvis du siger, der ikke er nogen på 200 med sammen. Måske en lille 200 coins, går du for? Vi er så heldige. Måske 300? Ja, 200 sælger min far. Jeg ved ikke, om du muligvis er lidt billig. Du kan godt gå for noget, på grund af det her SBC, der er lige nu. Du går ikke for noget. Okay, resten af jeg beholder jer. Kan godt bruges til SBC til fremtiden. Men ja, inden jeg ender den her video, jeg spiller en kamp Squad Battles, det gør jeg senere. Squad 2 mål ved 2, ja, Julemans Fitness. Brug et fitnesskort. Det kan man alligevel så bruge. På... Hvem er træt? Det er sådan. Jeg bruger alligevel bare en lille fitness her på sådan. There we go. There we go. Okay. Hvad er det, vi får her? Endnu en bronzepakke. Skønt. Rent faktisk, de der bronzepakke er ikke særlig dårlige, fordi de giver okay ud. Hvis vi får noget okay. Okay, jeg regner faktisk lidt ligeglad om det bronze rare eller ej, fordi jeg skal bare prøve nogle for de rigtige ligaer. Vi fik... Spiller det i championship? Går du få noget her? 500... 400 coins... Okay, du går for en lille smule 300. Ja, nej, du går mod... Ja, du går ikke for noget. Jeg kan godt prøve at sælge dig for 200 coins, men... Ja... Jeg beholder jer 4, og... Og spillerne selvfølgelig. Men resten bliver kviksolgt, okay. Inden jeg ender den video, jeg kommer til at lave en guld opgraderingspakke, så jeg kommer straks bag min sidste pakke for den her episode. Okay, så er jeg tilbage. Jeg er lige blevet færdig med min 2-sjældent guldspillerpakke. En guld opgraderingspakke, men først... vi har fået en købende forspiller. Okay, vi får 350 coins. Den pakke har ikke kostet mig mere end hvad? 3.000 coins? Omkring 3.000. Okay. Vi har fået en board indtil videre, det har været glik. Kan vi få en til?
Jo, det gør vi. Come on. Vi slutter hele af min bord. Come on. Bliver det noget? Måske noget særligt. Spansk angriber. Åh, jeg håber lige. Okay. Aspas er okay. Jeg var håbet lidt mere på måske en Morata eller en Costa, men for en guld opgraderingspakke, det er okay. Og Juanfran også. Oh. Det er to border i en pakke. Og Juanfran ser rent faktisk, hans kort ser rent faktisk ikke så dårligt ud. Lad mig lige se. Aspas, hvordan ser hans kort ud? Han har forfærdelig udenhåndhed. Eller han har okay udenhåndhed. Han har forfærdelig styrke. Han har god afslutning. Han har okay hurtighed. Han har okay afleveringer. God kort aflevering. God præcis frispark. Dribling er hans bedste stats. Skal jeg være ærlig, det kort ser rent faktisk ikke så godt ud, fordi han er ikke særlig stærk, han er heller ikke særlig hurtig. Man kan ikke rigtig bruge ham til noget, mens Hornfran derimod, han har den lille smule hurtighed nok, og han har den lille smule styrke nok, og han har den udenåndighed, som vi godt kunne holde lige for længe spiltid. Så den pakke vil jeg rent faktisk se rigtig godt. Så er jeg ender episoden her, hvis du lige var like, og subscribe til kanalen, hvis I er her, og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.